Velkommen her til Freiburgs Verden. Vi er nemlig taget til Tyskland, og vi skal have rösti, og vi skal have wienerschnitzel med et lille twist. Kartoflerne til vores rösti er kørt igennem foodprocessoren, og vandet bliver vredet ud, for det er meget vigtigt, at der ikke er noget væske i kartoflerne, for ellers bliver det helt umuligt at få röstien til at hænge sammen. De er simpelthen blevet så flotte, de her kartofler. Så nu kommer vi 4 skefulde raspe i, lidt skalotteløg, der er blevet hakket, og et æg ned med dig, og lidt salt og peber, og så skal det hele røres sammen, så det bliver en masse, og så skal det på panden og have cirka 5 minutter på hver side. Så er vi klar til at putte røstierne på panden, og det er jo heldigt, at vejret er så godt og flot, som det er i dag, så vi kan stege udenfor på vores stegeblus her. Og vi må ikke lave dem for tykke. De skal lige bankes lidt her, sådan. Og så skal de vendes, når de er gyldne på den ene side. Jeg har købt noget rigtig lækkert kalvekød. Man kan også godt bruge flæsk, men jeg foretrækker kalvekød. Og så er det kun den lille af dem, jeg har tænkt mig at panere. Og den anden bliver bare stegt i smør almindeligt. For jeg synes, man får fedt chok, hvis man tager en helt stor wienerschnitzel og spiser med panering. Men det er jo selvfølgelig en smagssag. Altså, denne her wienerschnitzel har jo en lang, lang historie. Man siger, at den i virkeligheden kommer fra Italien. Og så kan man jo så tage det så med et gran salt. Men det var faktisk en italiener, der tog den til Wien. Og det er der, den har fået sit navn. Jeg ved ikke, om man hele tiden spiser wienerschnitzel til oktoberfest, men det gør vi altså her. Ja, og så kom den lige her tilbage igen i raspen. Og så er den faktisk klar til, at vi kan stege den. Så er vores rösti ved at være færdige. De er der næsten for lækre. Det er lige til at sætte tænderne i. Det er tid til at lægge vores lille stykke kalvekød på her. Og der er selvfølgelig kommet salt og peber på den ene side. Og så skal vi bare vente. Vi skal ikke have ret lang tid, et par minutter på hver side. Og nu begynder det at syde. Det er da uimodståeligt. Så er de færdige. Jeg er i fuld gang med serveringen. Jeg har kommet frisk smør på vores ærter. Jeg er ved at lægge sidste hånd på her med den sidste rösti. Sådan her. Og så er der det, der hedder en dreng, der ligger der. Det er med peberrod, kapers og lidt bindfri sild ovenpå en citronskive. Så er der vist kun én ting at sige. Det er, at vi skal have hældt lidt øl op, fordi det er jo som sagt oktober. Fest her, så siger jeg bare, guten appetit! Prost!